Ravnkel Frøgode Saga, afsnit 1 og 2, af Emma, Alberte, Karoline og Rose. I år 930 herskede Harald Hårfager som konge af Norge. Harald Hårfager. Han var søn af Halfdan Svarte, som igen var søn af Gudrød Jagtkonge, som var søn af Halfdan den Gavmilde og Madkarrige, som var søn af Øystein Fjært, som var søn af Olav Trahug. På samme tid ankom en mand ved navn Halfred og sin kone til Island med deres søn Ravnkel, som senere hen blev gift med Odbjørg, som var datter af Skjoldulf. Odbjørg og Ravnkel fik de to sønner, Tore og Asbjørn. Byggede sig en gård. Om vinteren døde en udenlandsk trælkvinde ved navn Arntrud. Han besluttede sig derfor at opkalde gården efter hende. Arntruds sted hed gården. Om foråret flyttede Halfred sin gård nordpå over fjeldsletten og slog sig ned i Gedeldal. En nat, da Halfred lå i den dybeste søvn, drømte han, at en mand kom over til ham og sagde: "Det er meget uforsigtigt af dig, Halfred, at ligge her. Flyt du din gård vestpå over Langerfjord. Der venter lykken dig." Da Halfred vågnede, besluttede han sig for at drage bort over de islandske sletter og finde et nyt sted at bo. Efter sin rejse vestpå, bosatte han sig på den gård, han boede på, til han blev gammel, og som siden da har heddet Halfreds sted. På den tidligere gård efterlod han en galt og en gedebuk. Samme dag som Halfred var draget bort, styrtede et fjeldskred ned over gårdens bygninger, hvorved de to dyr omkom. Af den grund kaldes stedet siden Gedeldal. Halfreds søn Ravnkel red ofte over fjeldsletterne. Jøkelsdalen var bygget op til broen over Jøkelså. Ravnkel red derfor op over Fjorddalsfjeldsletten og fandt en ubeboet dal. Ravnkel besluttede sig for at begynde for sig selv, og da hans fader var indforstået med det, sagde han farvel og drog afsted. Han byggede sig en gård i den omtalte dal og kaldte den Adelbole. Sammen med Odbjørg, en datter af Skjoldulf fra Laksådalen. De fik senere hen to sønner, Tore og Asbjørn. Der var ingen gud, Ravnkel elskede højere end Frøg, og ham gav han halvpart i alle de bedste dyr, han ejede. Ravnkel tog hele dalen ind under sin besiddelse og gav folk land, men ville så også være deres overhoved og gjorde sig selv til deres høvding. Af den grund fik han tilnavnet Frøskude. Han respekterede kun i ringe grad sine medmenneskers rettigheder, men var i øvrigt dygtig og i besiddelse af mange værdifulde egenskaber. Mod sine egne mænd var han venlig og medgørlig, men mod jøkelsdalmændene
som han havde tvunget til at være tingmænd, var han strid og stivsindet. Ravnkel og Halfred havde et godt forhold og red derfor ofte på besøg hos hinanden. Halfred syntes Fjorddalshøjslettens veje besværlige og sumpede. Han fandt derfor en vej, der var mere tør, som han benyttede sig af. Den hedder nu Halfreds vej. Denne vej drager kun de bedst stedkendte i Fjorddalsfjeldsletten af.